Så er vi altså tilbage i Next i Glostrup, og i dag der skal vi altså være murer for en dag. Det er godt nok spændt på at se, om jeg kan lave sådan et flot stykke håndværk her. Så jeg tænker bare, at vi skal komme ind og møde eleverne og lærerne og komme i gang med at lægge lidt sten. Nå Per, er det sådan noget som det her, jeg skal lave? Næsten. Næsten? Murværket. Ja. Man fliser og pus. Det kommer du nok ikke til i dag. Nå, øv. Men vi får at se, hvor dygtig du er og hvor hurtig. Okay. Jeg er ret sikker på, at det kan du. Ja, okay. Så. Hvad, vil du forklare sådan lidt om, hvad vi skal lave sådan i grov træk i dag? Jamen, du skal over mure. Mm. En vinkelmur. Okay. Af det, vi kalder en halstensvæg. Og så, så må vi jo se, om du kan noget matematik. Fordi der er jo noget med en vinkel, og den skal være præcis, når vi går i gang. Og så er det så meningen, at du skal mure op, og så, så må vi se, hvor langt du når. Jeg er ret sikker på, at det bliver rigtig godt. Fedt. Nå, nu er vi altså i gang og skal i gang med lidt forskelligt her. Vil du forklare sådan lidt om, hvad du står og laver nu? Ja, lige nu der, så skraver vi mørtlen ud. Ja. Bakkemørtlen hedder det, ikke? Ja. Og derefter så skal vi skrue den. Men først så skal man lige have skrabet det hele ud. Okay. Hvorfor er det, vi skal skrabe det ud? Det er fordi, at det her mørtel, det er noget, man murer med, ikke? Og det andet her, det er okay. Så det, vi fuger med, ikke? Da jeg skulle ret fuger ud, der, jeg synes faktisk, det gik okay. Det var sådan meget sådan pussy-nussy-arbejde, så det var sådan rimelig, jeg synes, det var rimelig sådan okay. Det var lidt svært i starten, men lige så, da jeg fik lært teknikken og sådan noget, så fungerede det rigtig fint. Skål da, mand! Ja, man skal lige have teknikken, ikke? Sådan der. Det er også fordi, nogle steder, så kan det godt være, at murstenene ligger lidt tæt på hinanden, så kan de der godt sidde lidt fast, ikke? Hey, hvor fedt! Ja, det er fint nok bare at sidde og lave sådan noget der, stille og roligt. Ja. Man kan godt mærke det i armen efter en hel dag med at stå og skrave sådan der, ikke? Ja, 8 timer sådan her, det... Ja, det kan man godt mærke. Ja. Ej, hvor fint! Det ser godt ud, hva'? Ja. Og så dem her, ikke? Stusfugerne, dem skal vi også have, så dem kører du bare op og ned i. Det er op og ned her. Og det er nogle steder, er det større end andre, ikke? Jo, men futteren synes jo, det var lidt hårdt at krasse ud der i starten. Det er så... Det er hårdt det her, folkens! Ja. Det er sådan noget, man rigtig kan nusse med det her. Så er vi ved at være der. Ja, ikke meget tilbage. Bum! Det var da meget fedt. Så virkelig tilfredsstillende. Prøv lige at se, hvor fint det er blevet her. Nej. Det er meget fedt sådan at se processen fra, når man skal fjerne alt det her og mure op og putte fug i og sådan noget. Det synes jeg, det er spændende. Hvordan kan det egentlig være, at du starter på den uddannelse her? Det var fordi, at... Jeg var træt af at sidde på skolebænken og læse og sådan noget der altid. Jeg vil godt ud og lave noget med hænderne, du ved. Ja. Og så har jeg også familie, som er uddannet murer og har eget murerfirma og sådan noget der, ikke? Ja. Og det er også, så jeg har hørt meget om faget inden for murer og omkring det, ikke? Ja. Nå, skal vi komme ud og få blandet lidt? Ja. Så herinde. Det var ikke der. Hvad er det, vi har fået hentet i Trillebørn her? Det der, det er strandmørtel, ikke? Ja. Det er det, vi fuger med som regel, ikke? Det andet hedder bakkemørtel. Okay. Men vi skal bare lige være sikre på, at der er en rigtig mængde, den har en rigtig konsistens. Ja. Så tager vi en lille smule her, ikke? Man gør lige brættet vådt herinde. Ja. Sådan så det hænger fast, sådan så det ikke bare falder af, ikke? Ja. Og så gør man det lige kompakt. Mm. På den her måde her, ikke? Samler det lidt her, fordi det man gør er, så tager man den her, ja. Og så trykker man det sådan, så det faktisk bliver helt kompakt, ikke? Ja. Og så holder man brættet op af, du kan se, det ryger ikke af, vel? Og så kører man ind her, i fugerne her, ikke? Ja. Du kan se, man lige fået en lille smule på, men så kører man bare flere gange, ikke? Må du prøve? Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Se om jeg kan finde ud af det. Så man presser lige der, hvor man skal tage fat, ikke? Med den anden side. Sådan her, ikke? Sådan der, og så presser man lige der, så skubber man det lidt fremad. Er det stadig den her? Ja, så kører du bare den der, og så drejer du brættet lidt her. Ja, du kan også bruge den måde. Den der er også en metode, ikke? Bare ikke, hvor det vælter ned. Nej, men det er, i starten så er det nemmere sådan, men det der egentlig er ideen i, at man bruger kun skeen der, ikke? Ja. Det er, at hvis man skal op og nå noget, der er langt oppe for eksempel, ikke? Så kan du ikke lige tage den der med op. Ej, se dig lige her, hvor fint det er, hva'? Det er virkelig, det er sådan det, jeg synes, der er det fedt.
udover at jeg vælter, det er virkelig tilfredsstillende. Jeg bruger bare alt for meget her, tror jeg. Men det er virkelig fedt. Det ser sgu da okay ud, synes jeg faktisk. Ja, det ser dårligt ud. Det må jeg sgu sige. Jeg synes, at Fuda han klarede det sådan okay, ikke? I starten. Men man skal lige finde ud af, hvad man laver inden. Altså, det er ikke helt nemt med det fingerfine der. Man siger jo, at murerne har hårdt arbejde, ikke? Men nogle gange kan det også være stille og roligt. Ja, det er jo sådan rimelig sådan chill. Ikke sådan noget, der kræver det helt store. Nej, det er det. Ui. Siger det bare. Professionel murer. Incoming. Jeg synes faktisk, når man lige sådan det sidste her, det blev sådan lidt mere, som I måske kan fornemme, lidt mere sådan lækker, så kan man lige gå det efter sådan lige, og det synes jeg faktisk blev sådan okay det her. Så fandt jeg en god teknik, synes jeg. Så kan du prøve at begynde på studsfugerne. Vil du lige vise det først? Det vil jeg i hvert fald. Det man gør, så skal man til at bruge ske-teknikken her, ikke? Og når man sådan her, okay, så finder man den der, ikke? På den måde, der lige rammer ind her. Nu ser vi, om jeg kan finde ud af det, folkens. Ja. Så masserer vi den lige først her. Ja. Og så ses. Ja. Det er okay. Det er okay. Hvis man drejer den samtidig med, så får man løftet nogle der, ikke? Ja, den glider lidt nogle gange. Nej. Så maler vi den her over. Der var en god en her. Ja. Hey. Helt perfekt. Kom så. 2 hours later. Det er sådan rigtig nussearbejde det her. Ja, man skal være lidt fingerfin en gang imellem. Ja, der røg den. Det er svært det her, synes jeg. Det er virkelig sådan, man lige skal have lidt skills. Så folkens, så fik vi altså fuget lidt, og jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt. Det var sådan et meget sådan hyggearbejde, man bare står og hygger med det, og kan nusle lidt om projektet her. Det var sådan, det krævede lidt teknik, altså man skal have prøvet nogle gange, før man sådan virkelig bliver god. Men jeg synes faktisk, det blev okay. Men nu skal vi altså over til Lukas og lægge lidt mursten. Uha, det er altså lidt mere teknisk end som så. Jeg havde nok ikke forventet, at det var så teknisk og meget matematisk. Jeg tænkte bare, at det kan vi sagtens gøre. Men der var jo mål, og det er en fin tegning over, hvad man skulle gøre, og meget punktligt, hvad man skulle gøre. Og sådan. Jeg tænkte, kan jeg finde ud af det? Vi har vores mål. Ja. Dem har vi har målt op, selvfølgelig. Fordi jeg har allerede været i gang lidt. Og du har snydt lidt hjemmefra. Ja, det har jeg nemlig. Ja. Så det vi gør, vi tager vores ske. Det her, det er vores ske. Ja. Så kigger vi på tegningen. Starter vi altid på venstre hjørne. Altid venstre hjørne. Venstre hjørne. Ja. Det er meget vigtigt. Og så ser vi, det er en kop, og en kop, den skal være 16,5. Det er her. Boom. 16,5. Ja, så holder du på stenen, og så bare et godt tryk ned. Yes. Okay, hvor fedt! Så, det er den sten, vi skal bruge. Ja. Tager vi noget mørl. Det lægger vi op her. Gør vi lige sådan her, så det ikke kommer ned på de andre sten. Ja, tak. Lægger vi den forsigtigt på. Og ikke pres for meget ned på at starte med, fordi vi har et højdemål. Højdemål, det er sådan, så vi ved, hvor høj stenen plus skue skal være. Okay. Så har vi vores loddestok. Sørg for, at den er i lod. Nu sidder den lige op til de andre sten. Stregerne passer med sten plus skue. Hvis han skulle gøre noget bedre, så skulle det nok være farten, vil jeg sige. Fordi det tog ham en halv time at lægge 5 sten. Var det 15,5? 16,5. 16,5, så det er cirka der. Hey. Hey. Huh? Thank you. Yeah, det ser godt ud. Jo, den går nok. Den er lidt skæv. Det må den godt være nogle gange. Ja, ja. Det må det godt. Er den der? Hvad synes du? Vi skal også huske at kigge på den her heroppe, ja, fordi det er vigtigt, at den er lige. Den er jo rimelig fin, så jeg synes faktisk, at den er der. Kan du se? De er lige høje. Okay, hvor fedt.
Hvad? Så skal vi bruge en halv, to halve skal vi bruge, og to hele sten. Ja. Og to halve, hvis du er halvrutineret, kan du hakke den. Vil du prøve det, eller vil du skære? Eller nej, jeg vil du gerne hakke. Det kan jeg gerne prøve. Strong guy. Hey! Det er nøjeren, synes jeg. Snakker vi lige over på midten. Ja. Det er så nøjeren, det her. Første gang, da Futte skulle slå på den der sten, der gik det jo ikke særlig godt. Han skulle bruge en 20 tøseslag på det. Sindssygt. Man skal slå hårdt. Sådan! Sådan der. Vi skal jo pusse bagpå, for der skal ligge fliser her bagpå. Så det er meget vigtigt, at den her sten ikke stikker ud. Så det vi gør, at vi kigger. Okay, der mangler lige lidt. Så hakker du den lige lidt til. Hakker du bare en 2-3 cm af, tænker jeg. Sådan her? Ja. Yeah. Der er sikkert mange murer, der sidder og griner af mig nu. Og ved du hvad? Det er også helt i orden. Man må gerne grine nu. Ja. Ja. Men man bliver jo helt aldrig bedre, hvis man ikke lærer det. Det er jo det. Sådan der. Ja, det kan vi gøre 10 år. Eller vil du sætte den helt ordentligt? Jeg vil gerne have den ordentligt. Helt ordentligt. Da jeg skulle lægge det her mørle på under stenen, det var faktisk sværere, man lige tror. Det er bare, man tænker bare, det er bare en klat, der lige skal lægges. Men det var med god teknik, og det skulle ikke være for meget, og der skulle ikke være for let. Og sådan. Der var virkelig sådan, der skulle tænkes over ting, også hvordan man skulle lægge stenen. Og sådan. Det var virkelig, virkelig faktisk svært, også det skulle være lige med vatter og, i forhold til de andre mål og de andre sten, der ligger ved siden af. Og sådan. Der skulle være styr på det. Så. Så jeg lige, du gjorde. Det var smart. Du kan også gøre sådan her og rykke den lidt frem og tilbage, så rykker den lidt nemmere ned. Wiggle, wiggle. Yes, præcis. Ja, ja. Hvad synes murerne? Er han tilfreds med den? Fordi hvis du ikke er tilfreds, så skal den jo laves om. Sådan der. Det er de første skifte. Ej, hvor fedt. Nå, så er vi jo sådan mere eller mindre færdige med det her. Ja. Hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes, at det gik sådan rimelig okay, i forhold til, at det var første gang. Mm. Hvad, nu har du lidt mere erfaring end mig. Hvad siger du til mesterværket? Jeg synes, det går. Det går. Jeg vil sige, det er godt. Det går? Jeg vil sige, det godt nok. Okay, så fik vi altså lagt nogle mursten. Det var rigtig, rigtig sjovt. Nu skal vi ligesom lave det sidste, og det er, at vi skal klargøre til, at vi kan pusse. Så skal vi lave det her til noget lidt mere pjasket. Det skal jo klaskes op. Ja. Så jeg finder lige noget vand her. Skal vi sætte med klaske med lidt forskelligt her. Ja. Det ser spændende ud, må man sige. Det ligger lidt i håndledet, ikke? Ja. Så man kan ikke bare kaste op sådan her, så hvis man skal kaste op, så kører man op, og så mens man kører op af, så gør man sådan her med håndledet. Okay. Ja. Den måde der. Så skal der på bare sådan lige sådan en god chat. Ja, bare sådan en der slags, ikke? Og så kører man bare... Ja, nogenlunde. Da jeg skulle pusse en væg op, det var faktisk, tror jeg, det der var det sværeste. Fordi det var meget med teknikker, man skulle kaste nærmest, man skulle spille bordtennis. Og det var svært, synes jeg, fordi det er meget med teknik. Ja, så selvom du kan ramme op i toppen også. Ja, du ramte en lille smule i hvert fald. Hvordan der? Det går bedre nu, hva'? Ja, ja. Det er okay, det der. Jeg fik lige teknikken til sidst. Nå, så skal der masseres. Jeg kan lige vise, uden at gøre for meget. Så kører man bare rundt her. Okay. Ring her, ikke? I cirkulær motion der, ikke? Ja, tak. Ja, nu kører det. Så. Ja, det ser okay ud, det der. Ja, det er ikke flot. Så fik jeg prøvet at pusse lidt, og hvis man havde skills, jamen så ville det her være det færdige resultat. Nå, folkens. Om i baggrunden er det i gang med at rydde op efter alt mit svineri. Jeg synes, det har været
virkelig, virkelig sjovt. Jeg følte mig mere på hjemmebane her, end jeg gjorde som instruktør. Jeg ved ikke, for det var nok bare det mest håndværk. Jeg tror, det mere sådan tale til mig. Jeg synes, det er virkelig sådan at tilfredsstillende at stå og pushe og nusse og lægge sten på. Og sådan. Jeg synes virkelig, det var sjovt. Om det er noget, jeg kunne se mig selv arbejde som, det ved jeg ikke. Men jeg følte i hvert fald, jeg synes, det var sjovt. Hvis I kunne tænke at læse mere omkring uddannelsen, så kan I tjekke det ud på nextkbh.dk. Og ellers, jamen, så ses vi egentlig bare til det næste afsnit. Lukas og Mike, de skal til at være stjerner. Jeg er snart uden stjerner, men det sagde jeg ikke. Next. Hvis du kunne tænke dig at møde lærer og elever, jamen, så kan du komme til infoaften i januar. Håber vi ses.